Monkey Vault, det er et super fedt vault, og det kan udnyttes i rigtig mange situationer. Jeg vil lige hurtigt vise, hvordan det ser ud i færdig form. En god forøvelse for det her vault på en væg, det kan være, at du løber derhen, som om du skal til at lave monkey. Det vil sige, at du tager det rigtige setup med at sætte et skridt, og så to korte, og så kommer halvvejs op på hænder, så du lærer at stole på dine hænder, at du ikke glider, og lærer at stole på, at dine skuldre og dine arme kan holde din vægt. Så det ser sådan her ud. Så når du føler dig lidt mere sikker på den, så kan du lave en variation, hvor du løber hen mod den igen, halvvejs op, og så op og lande på væggen. Sådan du får den der følelse med, at du skal trække dine ben op til dig. Efter du nok har kørt det nogle gange, så kan du så udføre det færdige monkey vault. Det du skal tænke på efter dit monkey, så er, at du løber hen mod væggen, laver dit monkey, og så i luften, så splitter du dine ben igen, så du er klar til at fortsætte dit flow. Jeg kan lige vise det herovre. Til at starte med, der er det en rigtig god idé at finde lidt lavere mur, da det godt kan være lidt svært at komme op i højder, når du ikke er vant til det. For eksempel den her mur, den her ligger lige ved min hoftehøjde. Og en god huskeregel, det kan være, at den skal cirka ligge mellem hofte og bryst til at starte med. Man kan altid variere, når du får trænet lidt mere. Det I skal tænke på, når I laver et monkey vault, det er, at jeres væg, den er skridsikker, så I ikke glider, når I løber hen og sætter hænder på. For man, der kan godt komme stor kraft på, og så skal I sørge for, I ved, hvad der er bagved, så I ikke hopper ned på noget. Jeg vil lige hurtigt vise en forøvelse for, hvordan man kan lære et monkey vault. Det er noget, vi kalder monkey jump, som også kan bruges til opvarmning, men det ser sådan her ud. Det, I skal tænke på her, det er, at I har et punkt, I sætter hænderne på, f.eks. her. Og så skal I sørge for at få jeres ben længere frem end jeres hænder, sådan I får afviklet med skuldre og hænder. Jeg kan lige prøve at vise det igen. Når I føler, at I har fået styr på det og kan kontrollere jeres arme og skuldre, så kan I lave det med en lille variation, hvor I sætter af på et ben, så det ser sådan her ud. For det er den teknik, du skal bruge, når du laver det over en væg. Det, du skal sørge for med dine ben, det er, at du sådan set bare fortsætter et flow hen til væggen, så du løber. Nu sætter jeg af på mit venstre ben, så tager jeg og tænker venstre. Og så tager jeg to små, hvor jeg siger højre venstre, og så svinger min arm frem og sætter den på væggen for at få mere energi fremad. Lige prøv at vise det. Så løber her, venstre, og så små skridt, og så over. Så de sidste to, de bliver nogle korte skridt, men hurtige med meget energi i. Noget af det, man skal tænke rigtig meget over en monkey, det er dit fokus. I det, du løber hen mod den, skal du selvfølgelig fokusere på hænderne. Hvor de skal sidde, hvor de skal lande. Så snart du har fået afviklet med hænderne, skal du sørge for at få løftet dit fokus. Enten på det, på den forhindring, du vil overkomme, eller på det, du skal lande på. For ligesom at få overkroppen op, i stedet for at hænge fremoverbøjet i luften, så man får overbalance. Så man skal sørge for at få løftet sig op efter sin monkey vault. Hvis man har problemer med setupet med splitben, det vil sige det, hvor du løber og sætter af på den her måde, så kan du tage den helt tilbage til basis, og så bare sørge for at træne den her meget, hvor du løber. Og så laver sådan der, for at stole på sin arm og stole på sit afsæt.